Goddag og velkommen til kanalen. I dag står vi med en gæst igen. Du er med Christian, han er kommet forbi. Du er selv stor YouTuber og har lavet mange flere videoer, jeg har i hvert fald. Ja, det må man nok sige. Du har været en af Danmarks største YouTuber, været i gang siden 2006. Ja, et år efter at YouTube startede, ja. Et år også. Ja, jeg var tidlig på den, ja. Det er alligevel vildt. Ja, jeg var 11. Du har jo lavet et koncept, der hedder Froderfredag. Ja. Som jo næsten må være Danmarks mest sete mad-YouTube-videoer. Jamen, det tror jeg. Du er kommet helt vejen fra det fynske og har besluttet for, jamen hvad er det, vi skal lave? Det synes jeg ikke, du skal lov til at præsentere. Jamen, vi skal have sådan nogle lobster dogs, hedder det. Ja. Og det er simpelthen bare krebs. Eller hvad er det, jomfruhummer? Jomfruhummer. Ja. Altså man kan også bruge rigtig hummer, men nu er det sæson, ikke? For de her små, fantastiske krabater. De ser lækre ud, der. De er også sindssygt. Og normalt vil man måske bruge en hel hummer. Det er skide dyrt. Og nu er det sæson for de her fantastiske små jomfruhummer væsener her. Så jeg tænker simpelthen, at jeg kan godt lide sådan lidt Asian-inspired i øjeblikket. Så jeg tænker, at vi laver lidt asiatisk, og det er jo sindssygt nemt. Vi har købt de her færdiglavede brioche hotdogboller, og så får vi lavet dem her, som vi får bagt i ovnen med nogle rigtig gode krydderurter. Og så bagefter får vi simpelthen pillet halerne ud, tyrer halerne ned igen. Og så tænker jeg at lave lidt, enten at lave en ny mayo, og ellers så lavede jeg sidste gang den der video der, hvor jeg havde forbandet tømmermænd. Ja. Der lavede jeg en rigtig god estragon mayo, som jeg tror ville gå rigtig godt. Jeg tænker måske også lave nogle løgringe eller noget andet. Selvfølgelig. Altså det ser ud som om man ikke skal bruge særlig meget, så det er jo altid. Ja, det er jo ret nemt, og det tager ikke så lang tid. Det er sådan noget, jeg godt kan lide. Ja, men lige præcis. Nå, velkommen til. Lad os komme i gang med at lave de ondeste lobster dogs. Og hvad er historien med, hvorfor du valgte det her lobster dogs? Jamen, jeg har været på festival et par gange, og så har jeg bare fået sådan nogle hver gang. Og så fik jeg sådan en krebsesalat den anden dag. Så tænkte jeg kunne da egentlig godt tænke mig noget mere skaldyr. Salt, olivenolie. En af grundene til Christian også lige var forbi, det var fordi, at han er i gang med at lave en vlog i dag. Ja. Hvor han lige var forbi og smage lidt wagyu-kød. Så det kan I lige, vi linker det til det nede i beskrivelsen. Ind til din dejlige lille kanal. Det er simpelthen så sødt. Ja, ikke? Ej, det dufter godt det her, hva'? Ja, det gør det virkelig. Det har virkelig sådan en fresh smag, eller duftederne. Så skal de ikke bare en tur i ovnen. Jeg tænker, vi giver dem en 6-7 minutter eller sådan noget. Ja. På en 180-190 grader varm luft. Det er nok det, der kommer til at tage længst tid. Det er bare at stå og pille. Nå ja, selvfølgelig. Vil du lige smage den her mayo? Ja, jeg vil sygt gerne smage mayo. Jeg tror, du husker ret godt. Den smager rigtig godt. Ja, det er rigtig godt. Den smager rigtig godt. Og den vil også gå godt med den her fiske ting her. Kan jeg ikke få dig til at smide dem i ovnen, Mathias? Jeg tænker, at vi skulle lave nogle løgringe, imens vi lige får bagt de her jomfruhummer. Ja. Og så vil jeg gerne høre lidt mere om, altså det du bruger al din tid på i øjeblikket, det er simpelthen udelukkende YouTube og Instagram måske? Ja, men altså det er meget sjældent, at jeg lægger noget på Instagram, men YouTube det er sådan. Det er det, du laver? Ja, det er det. Det har jeg jo gjort altid, kan man næsten sige. Og hvordan har folk rundt om dig ligesom haft det med det, når du startede så tidligt? Jamen, det var mærkeligt jo. Jeg var den underlige i klassen. Den der sådan, hvorfor filmer han sig selv? Og sådan. Har du nogensinde overvejet at skulle lave noget andet end YouTube? Eller er det der planen resten af livet? Jamen, jeg har overvejet det mange gange, men jeg tror, man kan jo nok ikke leve af det for evigt. Det ser også en ende, men lige nu, der har jeg sådan lidt en tanke om, at jeg kommer til at leve af det for evigt. Men det er også bare sådan lidt naivt, tror jeg. Det handler jo bare om, så længe man holder det ved lige, ikke? Fordi det var, det er skræmmende det der med, stopper du med at lave noget i 2-3 måneder, fordi du simpelthen er nødt til lige at tjekke ud. Og det er jo det, man har set med alle andre. Som har været i gang længe, så lige pludselig så stopper de, og så kan de slet ikke rigtig komme i gang igen. Men det der er så fedt med Danmark for eksempel, det er, at du kan altid starte på en uddannelse. Man kan altid finde et eller andet at lave sådan. Ja, fuldstændigt. Og det er sådan. Men jeg synes, det er en fed indstilling, du har, fordi det er jo meget dansk det der med, at man skal have en uddannelse, for at overhovedet kan blive respekteret nogle steder. Og du skal så langt, og du skal så langt, og så videre, ikke? Så jeg synes, det er meget fedt det der med, at vi tager det, som det kommer. Altså så kan man altid starte op, hvis det er, ikke? Jeg kan godt lige bare køre ud for plan A altid, og så bare lade være med at have en plan B. Ja, præcis. Har du prøvet at pille sådan nogle før? Nej. Nu skal vi til at pille de her jomfruhummer, og det er altså kun halerne, der sidder noget kød i. Og så tager man simpelthen her. Nå, og så lige have endetarm, er det ikke tarmen ude? Og den tager man simpelthen lige og... Medmindre man er til det. Det kan godt være, der er nogen, der er. Men så tager man simpelthen lige og skubber den her. Så er det nemmest at tage tarmen ud bagefter. Så lægger ud der puh her. Og sådan her. I skulle ikke engang have særlig meget, hva'?
Nej, det er bestemt ikke, De er ret svære, den der endetarm, ligesom at trække den ud, så hvad man kan gøre er op langs ryggen her. Altså, det er ikke noget, man dør af at spise. Nej, jeg skulle egentlig lidt noget. Så kan vi stå hele dagen i hvert fald, ikke? Ja, det er det. Men dem kan man hurtigt lige pille af. Sådan der. Fedt. Så nummer 1. Hvad har været din sådan vildeste oplevelse, som du har lavet på YouTube? Fordi du har både været i USA og på knallertur gennem landet, og du har fandme lavet mange forskellige ting efterhånden. Ja, det er ret. Hvad har været det sådan mest, det du altid vil huske, tror du? Den første USA-video, der lavede jeg 3 videoer. Og det var sammen med Mathias, jeg lavede Frøderfredag med. Ja. Der havde vi et roadtrip, og det er altid det, jeg husker tilbage på, faktisk. Ja. Som en af de fedeste tider. Men det var også fordi, at både Mathias og mig var i en situation, hvor vi sådan virkelig havde lyst til at rejse sammen. Ja. Og så fik vi en sponsor på, som gjorde, at jeg også skulle tage Mathias med. Det var meningen, at jeg bare selv skulle afsted, men så ville jeg ikke rigtig afsted uden ham. Ja. Ja, så kom vi afsted, og det var Mathias, bare... det er ham, du lavede Frøderfredag. Ja, lige præcis. Ja. Og det er egentlig bare det, men det er også bare fordi, vi er min bedste kammerat, så har vi altid den sådan, historie sammen. Ja, præcis. Og det er det, jeg elsker med de vlogs, jeg altid laver. Det er de der historier, og noget med altid kan huske tilbage på. Sådan. Fordi at minder er én ting, men at have det på video, og det er noget helt andet. Ja, det er da fantastisk. Ja. Hvad er din all-time mest sete video? Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg tror, det er en video, hvor jeg spiser eksotiske frugter. Nå. Men det var også igen, jeg kan godt lide at lave videoer omkring ting, hvor jeg sådan har en grund til at lave video. Ja. Og jeg spiste aldrig frugt, da jeg var yngre. Og det var simpelthen fordi, at man bare var så vant til det der kedelige frugt. Altså æble og pærer og sådan. Det er noget, man altid har set jo. Så synes jeg bare, det var sjovt at bestille nogle frugter, som man ikke havde prøvet før. Ja. For ligesom at se, hvad det var for noget. Så vi skulle ved at være der. Det er jo faktisk det meste, det der tager længst tid ved det her. Det er egentlig, det er bare pille. Det er faktisk pillearbejde helvedes det her. Der er knald på. Ja, de er med fresh. Kan du ikke bare knalde dem her i ovnen 2 minutter? Nu skal vi faktisk til at samle dem her. Ja. God shit heroppe. Ej, det bliver godt det her. Så. Fedt. Ser det ikke meget godt ud? Det synes jeg. Kan vi have lidt chili på os? Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt lide. Er du til stærk mad? Ej, jeg er ikke... Jeg har lavet en chilismagning med chili Claus. Ja. Det var godt nok voldsomt. Det lyder stærkt. Ja. Men altså, jeg kan godt spise stærk mad, men det er ikke... Jeg kan godt lide, der er et lille kick sådan for smagen, men ikke bare stærkt for stærkt. Jeg spiser, chili på med kebab, ikke? Ja. Det bliver sgu meget godt, synes jeg. Ja, det synes jeg. Altså. Det ser i hvert fald mega lækkert ud. Det tog ingen tid. Nej, præcis, og jeg tror virkelig, der kommer til at være knald på smagene. Det tror jeg. Så jamen, skal vi sige skål, og så det var fornøjelse at have dig forbi. Jamen tak fordi jeg med. Husk at subscribe på kanalen, og husk også lige at hoppe ind på Christians kanal. Og vi skal også lige smage. Ja, den er ikke helt færdig nu, den her video. Skål. Fandme dejligt frisk, ikke? Ja. Den er god. Så kan du også spise nogle stykker af. Den er virkelig god. Den der mayo, ikke? Den er ret gerne. Den gør noget. Ja. Men det er også nogle dyre hotdogs, det her. Ja, det er det. Jeg tror, der var for 300 kroner eller sådan noget. De der jomfruhummer, ikke? Shit, man. Det er godt arbejde, de to. I har godt nok kæmpet i det varme køkken herude. Efter der er varmt, hva'? Det er helt vildt. Jamen fornøjelse, at I gør os med. Tak for nu. Som altid skriv udenfor, hvis der er nogle andre ting, jeg kunne til at lave. Lav den her derhjemme. Ja, det er virkelig god. Ja, det er god. Ses.